Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Primi G. Her er færdig en super sej støvle til drengene, der klarer alt slags vejr. Støvlen har Gore-Tex i, så der er en membran i, som gør, at den er 100% vandtæt. Den er meget nem at komme i. Den åbnes her med de tre vendebroer. Åbner vi lige to af dem. Åbnes godt op, så den er lige til at hoppe i. Den er fyldt med dejlig varm plysfor hernede i. Og solen kan tage sig op indvendigt, så man lige kan tjekke størrelsen og give luften en gang imellem. Nedunder er der en formstøbt sol, der er meget, meget let og meget blød, og samtidig er den også stødeabsorberende hele vejen over. Solen går lige op omkring snuden her, så den både beskytter støvlen, men selvfølgelig også beskytter barnets fod. Godt greb i hælekappen her. Og så vil jeg lige sige, at den er lavet af sortglat skind, påsat med nylon ind imellem, så den ser lidt rå ud. Den rummer rigtig godt herude i bredden, men er stadigvæk rigtig god til at stramme ind herop, så hvis man har en smallere fod, vil den stadigvæk også sidde godt på foden. Men ellers rigtig god bredde herude. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.